Hej så. I denne video, der vil jeg udlede cykloidens parameterfremstilling. Så det vil sige, det er simpelthen den vektorfunktionsforskrift, kan man kalde det, som repræsenterer cykloide. Og først skal vi lige minde om, hvad cykloide det er for noget. Godt, så vi forestiller os, at vi har en cirkel der, og den er placeret sådan den lige tangerer x-aksen, og så symmetrisk omkring y-aksen. Og så er der et punkt her i 0,0, hvor den rører x-aksen. Hvis vi så lader cirklen, lader den trille hen ad x-aksen, vi kan forestille os, det er et hjul, så det punkt her, det vil jo flytte rundt og køre rundt i cirklen, kan man sige. Og det vil tegne en graf, og den graf, eller den banekurve, det er det, vi kalder en cykloid. Man kan se her på den tegning her, at der er cirklen trillet en lille smule, så det punkt, som før lå der, det ligger nu der, og foreløbig så har den tegnet den der. Men hvis den fortsætter, så vil det være hele kurven her. Så den skal vi finde en parameterfremstilling for. Godt. Banekurven her, den er jo repræsenteret ved det punkt her, som nu kalder vi det for P. Så vi skal finde et udtryk for det punkt. Og nu er det jo en vektorfunktion, så vi skal jo have det som en vektor, kan man sige. Det er jo ikke et punktkoordinater, men det er som vektorkoordinater. Så det er jo i virkeligheden stedvektoren til punktet, vi skal bruge. Den der. Godt, og strategien er, at nu tegner jeg lige den, det er lidt småt der. Det vil sige, det er den der vektor, vi har. Strategien er, at vi starter med at finde stedvektoren til det punkt her. Og det er jo cirklens centrum. Så det vil sige, den vektor, som går her, der, og den hedder jo OC, stedvektoren til punkt C, og til den, der lægger vi så vektor CP, forbindelsesvektoren, det er den, som går her. Der, det kan den gnidrede tegning. Så det vil sige, når vi lægger de to sammen, så svarer det jo til den der. Så går vi lidt frem og lidt tilbage måske, men det svarer til den vektor. Godt, så vi skal finde de to der. Ja. Og vi kigger herover på figuren igen. Så hvis cirklen nu her havde været enhedscirkel, eller lad os lige gå tilbage. Cirklen den drejer, så det svarer jo til, at vi på en eller anden måde bevæger os rundt i cirklen. Og det måler vi som regel i grader eller i radianer. Så vi siger, at vi måler vinklen her i radianer. Så det stykke, vi har bevæget os, det er jo det her. Det er det stykke der, ikke? Og hvis det nu havde været enhedscirklen, så havde det jo bare været det vi kalder t, ikke? Den uafhængige variabel. Nu er det jo ikke enhedscirklen nødvendigvis, det er jo en vilkårlig cirkel, så det vil sige, det er måske en forstørrelse eller forminskelse cirklen. Så i stedet for det her, det er bare t, jamen så hvis vi ser radius for den her, den kalder vi r, så er det t forstørret med en faktor r, så hedder den rt. Så den længde der, den hedder altså rt. Men det er jo den længde, det er jo det stykke der har haft kontakt med x-aksen og trillet henad. Så det betyder altså, at det stykke her på x-aksen, det må have samme længde som det stykke her. Yes, jeg håber fandme, I kan se noget. Det blev lidt småt. Godt. Så det stykke her, det hedder rt. Så det betyder jo, jamen det er jo x-koordinaten til punkt C her. Godt. Så vores OC, den må altså have x-koordinat rt. Så skal vi have y-koordinaten her, den der, og det svarer bare til radius af cirklen, og den hedder r. Så det er y-koordinaten. Yes. Så nu har vi fundet den ene af de to. Nu skal vi finde den anden. Ja. Så nu tager vi vores cirkel her. Den der. Og kigger lidt på den. Og jeg prøver lige
jeg vil ikke sige, at jeg flytter på den, men jeg lægger lige et andet koordinatsystem ind over den, og så lige tegner det her, simpelthen for vi bedre kan se, hvad der sker. Så jeg placerer den lige her med centrum i 0,0. Der. Så helt samme cirkel, bare lige med et koordinatsystem med centrum 0,0. Den her vektor her, CP, den er der jo stadigvæk. Det vil være den der. Den der, ikke? Vores punkt C, den punkt P ligger der. Ja, så vi på en eller anden måde skal vi jo så finde et udtryk for det. Vi skal finde nogle koordinater til det her, fordi når vi ligesom kan det, så kan vi jo bare lægge det til det andet, så har vi vores svar. Og til det, der laver vi lige sådan en lille hjælpevektor, jeg kunne kalde den der, som vi kalder vektor U. Og den er lavet sådan, at det stykke her, at stykket buen, det er det samme som det stykke, jeg siger. Det er bare, i stedet for at måle den vej, så måler vi den vej. Hvis nu det havde været, hvis det nu havde været enhedscirklen det her, så ville det der jo bare, det ville være t, ikke? Og den der vektor der, vektor u, skal lige være sikker på, at det ikke kommer ned på, vektor u, den vil så have koordinaterne cosinus til t over sinus til t. Det er den måde, vi har defineret sinus og cosinus på. Nu er det jo så bare ikke enhedscirklen. Det er jo enhedscirklen forstørret med en faktor r. Så det vil sige, at det betyder også, vektoren her, den er jo så forlænget med en faktor r. Så den ganger vi lige på her. Begge koordinater. Yes. Så det er vores vektor u. Godt, så tager vi vores vektor u, og så tager tværvektoren til den. Det betyder altså, at vi drejer den 90 grader. Og så får vi den her vektor her cirka. Så der er bare 90 grader. Og den må jo så hedde u hat. Godt. Så hvordan ser koordinaterne til den så ud? For når vi har en vektor, og vi skal finde en tværvektor, så bytter vi rundt på koordinaterne. Først bytter vi rundt. Så det vil sige, så kommer sinus til at stå her. Og cosinus kommer til at stå der. Yes. Og så ændrer vi fortegnet på den koordinat, der står først her øverst. Yes. Godt. Ja. Så kigger vi på den her vektor CP og U hat. De to, de må jo nødvendigvis have, være en spejling af hinanden. Fordi når den der, den er den samme som den, altså den længde af cirkeludsnittet er det samme som det her, så vil det her jo også være det, eftersom den bare er 90 grader. Så altså må de to her, de når lige langt ud af x-aksen. X-koordinaten må være den samme, men den er målt dernede fra, den er målt derfra, så y-koordinaten må være den samme, bare med omvendt fortegn. Så det der får vi, at vores vektor CP, den må have samme koordinatsæt som den, det vil sige minus r gange sinus selvfølgelig, gange sin til t, og også det samme som det andet, bare med omvendt fortegn. Yes. Så nu har vi fundet CP, og vi har fundet OC, og nu kan vi finde OP her. Så lad os lige gøre det. OP, den var altså lige med OC, det vil sige den der, RT over R, og så plus CP, den her R gange sinus til T, og R gange cosinus til T. Yes. Så det her, det er cykloidens parameterfremstilling, vi har fundet nu. Vi kan skrive det lidt pænere. Ja, det kommer selvfølgelig an på, hvad man synes, men vi kan vel skrive det anderledes. Så vi kan skrive sådan RT
der. Og så kan man jo også, hvis man synes, så er jo gange på alle ledene herinde, så man kan jo også hive R ud foran. Det kommer til at stå sådan her. Yes, 1 minus kursus til T. Sådan, det gik sgu lige. Yes, det var det. Jeg håber, det gav mening.